Min reaktion på det amerikanske besøg er flere ting. Så kan det her ikke ses uafhængigt af de udsagn og de meldinger, vi har hørt fra amerikansk side her rigtig startende i januar måned og frem til nu. 2, så er det jo tydeligt ikke et besøg, som handler om, hvad Grønland har brug for, eller hvad Grønland ønsker at besøge udefra nu. Og derfor så bliver jeg også nødt til at sige, at det er et uacceptabelt pres, der bliver lagt både på Grønland og Danmark i den her situation, og det er også et pres, vi kommer til at stå imod. Man kan ikke lave et privat besøg med officielle repræsentanter fra et andet land. Et besøg i Grønland, hvor den fungerende grønlandske regering meget klart har sagt, at man ikke ønsker at have et besøg lige nu, fordi der ikke er en regering, så der kan ikke afholdes den type sådan, officielle møder. Og jeg har jo sagt flere gange siden 7. januar, at jeg og vi tager den her situation meget alvorligt. Præsident Trump er seriøs, og han er alvorlig. Han ønsker Grønland. Og derfor kan det ikke ses uafhængigt af noget som helst andet. Og derfor er det selvfølgelig, ligegyldigt hvordan vi vender og drejer det, et helt uacceptabelt pres, både på Grønland og de grønlandske politikere og den grønlandske befolkning, men det er det også på Danmark og dermed hele kongeriget.